Før vi skal operere, så er det vigtigt, at vi lige får rengjort rodhalsen på grundstammerne. Og det bruger man sådan en vattingsmåt til. Og tør man lige alt jorden af, nu her efter de er blevet blæst. Og her har man også mulighed for lige at hive dem lidt op af jorden, hvis de ikke er løsnet ordentligt. Eller blæst ordentligt fri. Og her gør det ikke noget, at man lige står oven på toppen. Det hjælper faktisk bare på, at man kan være forskelligt på arbejde. Fået den pudset af, så de er rene. Og så skal vi i gang med at finde vores okklusionskviste. Okklusionskvistene, de skal gerne være beskyttet af en våd avis. Og der skal de ligge, så de ikke kommer ud i solen og tørrer ind. Og så skal man lige fjerne sådan de værste torne, man har på kvisten her. Når vi så er klar, så fjerner man lige, del af den sidste bladhæftet, fjerner man lige, og så skærer man øjet af, og fjerner gaflen også. Sådan, og så er den klar til at blive sat ned på rodhalsen. Driller den her. Der er det en fordel at så lige vende kniven om, og så bruge den stumme side her til at skubbe øjet ned med. Så tager vi lige en ny en her. Fjerner lige gaflen igen. Og så løsner vi lige barken. Skubber den ind og skærer den af. Og tager lige en lille pikke der. Der faldt gaflen af sig selv. Sådan. Sådan. Der er den sidste her. Igen et øje. Sådan. Så har man sat de her 4 på. Så lægger man lige sin kniv, så den ikke bliver skidt. Så tager man de her gummilapper
Og dem sætter man så omkring med det samme. Lige strække ud og lade metalpikkene lige komme rundt. Sådan, så skulle de gerne kunne holde sig selv i de her 2 til 5 uger, det tager for den at vokse sammen. Efter det så skulle øjet gerne sidde fast på planten. Nu gaflen af. Sådan.